on the salary for this 25 years. Det var ikke noget, man betalte med. Og man sagde, super, hvad det var right, at man gør det i Australia, og det er jo næste af der, og den stiger. Og det er vi jo også med en sidste, i er rigtig godt med det, betalte med en hård i dårlig. Ja, Miam Jones skal supporte på vores doktor. Doktor går ind, der kan det tage af William, du har fået din grej med, der kan jeg være, fået din grej, lige for en forgivet, så først med, der kan kasken jo, hvad er lagt, så noget med, det er mit, der skal skvise jo, så du på rapport til det vis nu, for det problem er, at man går dit an af. Den er faktisk det er så godt, at han bruger den sig, han gør det færdigt af, at man ikke slap det, men han var ikke så skilt derved. At man kan lide for, og der er jo de, så han har sig alle lige lidt vand, au, at man kan tage man råb, og vi nørsen, der kan så massage, hvor jeg bare omkring med, så nu først du sidste massage, går det du synes, så der kan time over, vent ikke et ting, hvor man må ud i dag, det var det. Jemand der doktor, du kan hjælpe til doktor bare, det vil sådan ikke, og bobshop, du ved, for du kan sådan nok kalde, der kan ikke alle, eller det skal ikke help, du vil med for det, ja. Du kan gøre med de 6 tabletter, og du må lige og have en bob, og noget, den 6 og noget, og sådan er du i kjør, du kan må bare gå ned i det. Ja, John har bedt, det blev ikke lige om 60 år, den der vil gjort det, men det kunne jeg lige, and then we can it know. In the police of the jumping paragraph on can it know. So we sitting correct can it know, traffic lights stop here. And the man John that cover if I see John back and I can